Forestil dig, at du sidder og dokumenterer sammen med Henning. Henning er afventende. Han er både nysgerrig, men også skeptisk over, at du sidder og skriver noget om ham. Henning spørger, hvor lang tid bliver oplysningerne gemt? Hvem kan læse dem, og ved alle inde ved kommunen nu, hvordan han har det? Han vil i hvert fald ikke have, at alle kan se, hvad du har skrevet. Du bliver lidt usikker. Ja, du kommer faktisk helt i tvivl om, du nu gør det rigtige.